inden jeg tog på højskole, der drømte jeg om at blive skuespiller. Og det gjorde, at jeg tog på en højskole, hvor jeg kunne komme til at spille noget teater. Og det havde en kæmpe oplevelse med. Men heldigvis så fik jeg også alle mulige andre input, da jeg gik på højskole. Så det udvidede også min horisont på alle mulige andre måder. Det gjorde en meget stor forskel i mit liv. Jeg var meget ung på det tidspunkt og var lige flyttet hjemmefra. Og det var sådan det første skridt for mig ud i verden. Og jeg mødte en masse fantastiske mennesker, der overbeviste mig om, at jeg kunne opleve en hel masse ting ved at være sammen med andre mennesker og lave ting i fællesskab med dem. Det bedste ved opholdet, det var opholdet selv. Det var den samlede sum af alle de fantastiske mennesker, jeg mødte, alle de fantastiske ting, jeg lavede, og de oplevelser, vi havde, de fester, vi havde, og de venskaber, jeg har fået ud af det, som jeg stadig